Velkommen til en kort gennemgang af Skagen Kontiki statusrapport for januar. Ovenpå et 2012, hvor Kontiki for første gang gjorde det dårligere end sit referenceindeks, er det jo glædeligt at se, at teamet nu er tilbage på sporet igen. Skagen Kontiki steg 1,1% i januar, mens referenceindekset faldt med 1,5%. Kinesisk Great Wall Motor ligger øverst på listen over bedste bidragsydere i januar, som aktien øvrigt også gjorde i 2012. Skagen Kontiki købte Great Wall Motor, da finanskrisen var på sit højeste i efteråret 2008. De første aktier, vi købte, var på kurs 1,5 Hongkong-dollar, og aktien ligger i dag i hele 32 Hongkong-dollar. Det har derfor været en fantastisk historie til stor glæde for vores investorer. Amerikanske Baker Hughes kom også med 4. kvartalsregnskab. Et regnskab, som var lidt bedre end markedets forventninger, og aktien steg faktisk 10% i januar. Sydkoreanske Samsung Electronics og Hyundai Motor var dem, som bidrog mest negativt til afkastet i januar. Omvendt var det de to selskaber, som gjorde det, eller var blandt de bedste i 2012. Investorerne har her på den korte bane været lidt nervøse for devalueringen af den japanske yen og betydningen for eksportvirksomheder som netop Samsung og Hyundai. Begge selskaber kommer også med 4. kvartalsregnskaber, som vi har kommenteret i statusrapporterne, og som I kan læse mere om der. Vi har nu solgt os helt ud af det kinesiske mobilselskab China Mobile. En aktie, som vi købte tilbage i 2010, og som nu har nået sit kursmål. Vi mener derfor, at pengene de yngler bedre andre steder, og vi har købt os ind i et andet stort mobilselskab, nemlig indiske Bharti Airtel. Vi har også købt op i en tyrkisk producent af stål, Kardemir, et selskab, som har en høj vækst og en attraktiv prisfastsættelse. Vi har også fulgt aktiemarkedet i Vietnam i en periode og synes, det ser spændende og attraktivt ud for de langsigtede investorer som os. Det er dog lidt svært for udenlandske investorer at købe direkte i selskaber i Vietnam, og derfor har vi købt 2 lokale investeringsforeninger, som netop er eksponeret på det marked. Kontiki-porteføljen er fortsat yderst attraktivt prisfastsat. Man betaler faktisk kun lige knap 7 gange næste års indtjening, og kursindre værdi ligger på 1,1. Begge nøgletal væsentligt under markedet som gennemsnit. Det kommer også til udtryk, når vi ser på de største positioner og potentialet, hvor der er en upside på hele 36%. Dette kan læse meget mere om og andre nyheder i vores statusrapport.